Synes du, jeg er tiltrækkende? En flok singler på blind dates har et døgn til at vælge hinanden til eller fra. Jeg er røvhamrende nervøs. Jeg søger hele tiden grænsen. Jeg er ikke slæsk. Jo, det kan jeg også godt være. Jeg skulle have lidt råd. Ja. Fordi hun er faktisk sådan meget flot. Han siger ikke, jeg er smuk. Han siger, jeg er lækker. Super lækker. Jeg synes, vi er kærester. Synes du, vi er kærester? Nej, det er vi altså ikke. Vi er kærester. Date mig i et døgn. Lige nu på Discovery+.